Denne video handler om, hvordan man kan reservere lokaler i KVUC via webdagbogen. Allerførst vil jeg gøre opmærksom på et fronterum, som hedder webdagbog, lokalereservation og sms. Og i det fronterum ligger der en række vejledninger til blandt andet lokalebookning, hvor man lidt mere udførligt kan se de muligheder, der er. Der ligger også mange andre gode vejledninger til at sende sms. Beskeder og den slags. Så der kan man finde mere detaljeret information. Når man er kommet ind i webdagbogen og har valgt menupunktet skemaer, så skal man gå ind og vælge avanceret skema. Og så ser jeg mit eget skema her en gang til. Nu er jeg interesseret i at se skemaet for et konkret lokale, jeg kunne tænke mig at reservere. Så for at det ikke bliver blandet sammen med mit eget skema, så klikker jeg lige mit navn væk her og opdaterer. Så får jeg et tomt skema. Nu skal jeg så vælge et lokale. Så går jeg ind i ikonet, der ligner et hus, og vælger, hvor lokalet er hen, om det er i St. Petri eller i Bornemærgade. Så får jeg en liste over de lokaler, det er muligt at reservere til. Det er ikke alle lokaler, der er med i det her reservationssystem. Jeg vil prøve at reservere storrummets afdeling 3, det vil sige lokale 503. Sådan der. Og umiddelbart sker der ikke noget i skemaet. Jeg skal lige opdatere her på den grønne krøllede pil. Sådan. Så kan jeg altså se nu i denne uge, hvordan lokalet er optaget og ledigt, og jeg kan selvfølgelig gå frem i tiden herop, finde den uge, jeg er interesseret i. Men jeg kunne tænke mig at reservere lokalet på torsdag i 8. lektion, og der er det jo ledigt. Så i den her lektion, der er der to ikoner. Den ene ikon, den til højre, den hedder opret ny lektion. Den kan man bruge, hvis man vil flytte sin undervisning til det her lokale, og altså afgive sit oprindelige undervisningslokale. Det er ikke den metode, jeg vil vise. Den kan man læse mere om i en vejledning inde i det fronterum, jeg lige snakkede om før. Jeg vil vise, hvordan man kan oprette en ny begivenhed, og den kan man bruge, hvis man skal reservere lokale til et møde, eller bare gerne vil beholde sit oprindelige undervisningslokale med et hold. Så der klikker jeg. Så skal jeg fortælle, hvad det er for en begivenhed, og der kan man jo skrive, hvad det er for et møde, eller i mit tilfælde, hvad det er for et hold. Og så er det også en god idé at skrive sine initialer eller sit navn. Så er det meget vigtigt, at man ikke krydser noget af her i viskalenderen. Hvis man krydser af her, så generer man andre folks kalendere. Det er meget irriterende at få begivenheder ind, som ikke har noget med en at gøre. Så lad være med at krydse af her. Hernede har jeg så min begivenhed. Jeg kunne tænke mig at udvide tiden lidt, og så kunne jeg også tænke mig lige at tilføje mig som lærer. Så jeg ændrer det fra kl. 15.00 til 16.10, og det lokale 503. Og så tilføjer jeg lige læreren. Jeg finder mig selv her i listen. Sådan. Ja. Fordelen ved at tilføje sig selv som lærer her, det er, at så bliver lokalreservationen også vist i ens eget skema. Så kan man huske sig selv på, at man har reserveret det her lokale. Trykker OK. Og så kommer min reservation ind her. Jeg kan se, den optræder i de blokke, der er relevante fra 15 til 16.10. Så den går lidt ind i 7. lektion, og den overlapper også pausen. Sådan. Sådan kan man reservere lokale på KVUC via webdagbogen.